Kan lige gå og ro herovre? Hallo? Niklas, hjælp mig. Værsgo, din far. Det var hæven, det der. Kommer nu af jer. Om jeg har den her. Nej, jeg er så syng i dag. Jeg bruger tørste til 10 samtidig. Kan man være? Det er ligesom, når vi er på bustur, Morten. Kom så. Det glemmer jeg så ikke. Op og slå. Hip hurra, det er min fødselsdag, det er i dag, den dag, jeg tager langt vej fra, jeg siger. Sådan en dag, så vil jeg må jeg have mange flere øje, jeg slipper op, og ja, den er sikker at være med dig. Hurra, det er min fødselsdag! Er det stort? Nej.